I har tegnet en 2-årig kontrakt med svenske Olof Mellberg. Hvad er baggrunden for den aftale? Jamen, det er jo først og fremmest, fordi jeg har fået muligheden. Det er sjældent, at så store kapaciteter kommer vores vej. Ja, her har vi haft muligheden for at få en fantastisk tilføjelse til truppen, og efter Sølvis afgang, jamen, så var der jo en åben plads i midterforsvaret, kan man sige. Vi er nu fuldtallige, men vi har altså fået tilført en spiller, som har al den erfaring, og selvfølgelig også spilmæssige egenskaber, som man overhovedet kan tænke sig, så det er fremragende. Hvad er det, I håber, han kan bringe til FC København? Jamen, være med til at løse den opgave, vi har foran os, selvfølgelig. Altså primært i forhold til Superligaen, kan man sige. Og det job, vi har at gøre der, og med at forsvare dansk mesterskab, men selvfølgelig også internationalt, hvor vi jo også har en stor udfordring foran os, og hvor vi kan bruge al den erfaring, som Olof bringer med sig, så de siger sig selv. Så vi er godt tilfredse. Det er en spiller, der har spillet for klubber som Aston Villa, Juventus, 117 landskampe hos Sverige, været anfører, været til mange slutrunder. Hvad siger det om FC København, at man kan hente en spiller som ham? Jamen, det siger noget om, hvad det er, vi har bedrevet de sidste mange år efterhånden. At vi har spillet internationalt, at vi efterhånden er et navn derude, hvor man ikke bare kigger forbi, men et sted, hvor man godt kunne tænke sig at komme hen. Så det glæder os enormt meget, at Olof også ser København som en god mulighed for ham. Det glæder os meget. Han har rundet 35, og det vil måske bekymre mange, at hente en spiller i den alder. Men hvordan ser du på det? Jamen, det skal man også kigge på, og det har vi naturligvis også gjort. Men man kan sige, hvis man kigger på hans karriereforløb, hvor han stort set har spillet fuldtid i alle kampe, uden at have haft skader overhovedet i sin karriere, jamen så siger det noget om en professionel fodboldspiller, som er i stand til at passe på sin krop. Og det er også det, vi kommer til at se her. Det er en Olof Mellberg, som selv mener, at han aldrig har været i bedre form. Og det er jo selvfølgelig glædeligt. Men er det sådan, at han ønsker at spille sammen til, eller frem til han er 40, så må vi jo kigge på det. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.